Hej alle sammen, i dag der filmer vi sammen med Vlad. Jeg er kameramand i dag. Vi spiller lidt guitar. Jeg er kameramanden. Jeg er kameramand hver gang jeg er hjemme ved ham. Fuck, politiet efter mig. Nej, se. Jo, se, der er en stjerne efter mig. Du har jo ikke gjort noget. Jo, jeg fucking dræbte en mand. Dræbte du en? Ja. Så nu skal jeg lige Jeg dræbte en sådan her. Ups. Ja. Det er en af mine venner, der lige ringer. What's up? Hej, hvor er du? Hjemme Vlad. Theo, kan du komme hen på skolen? Hvorfor? Fordi vi går, mig og Jack, vi går ind på skolen, og vi ser nogen, der først sidder inde i skoven og græder, og vi ser folk så tøj, der går. Så hvis vi går i stripperklub. Jamen, vi er lige i gang med at finde YouTube-video. Mig og Vlad. Jamen, mig og Vlad er i gang med vlog. Nej, hold til, du kan gå ind på TikTok.